også en masse video på det her nu. Der er jo 7-del video, så der er jo 10-15-del video, jeg lige pludselig får optaget. Hov, nu er mit liv jo helt nede her. Lige få noget liv på. Så lige skifter til mit våben der. Der var, ja, der var 0,4 i den der, og den opdaterer så de der tal. Når nu den på 71,1. 71,1 range ud af max 71,5. Så jeg skal lige op på max range og 22. Så er der ikke flere lige nu. 1,9 og 0,9. Ja, det kan være grad nu. 1,4 plus 1,9 til 2,9. 3,3. Plus 0,9, 3,3, plus 0,9, 4,2, så det var en af de bedre der. Så skal vi lige op, nu klokken er så 16 nu. Det var så min plan at gå tilbage og mine på de der trobøger, når der kommer strøm nok på den der. Så, men jeg skal lige have noget minutter nu. 26 grader, jeg skal lige have nogle minutter til at komme videre med oplukning. Og så er jeg mere video på den her. Nej, fordi jeg lige tømt 400 GB. Jeg skal lige slette det der på mit D-drev, den som jeg husker. Det skal jeg faktisk, det er stadigvæk highlightet, men jeg skal lige faktisk skrive det ned, hvad det er for noget jeg kopierer. Det har jeg ikke fået gjort. Det er sådan 99, for ellers sletter jeg en masse video. Nej, jeg skal lige kopiere, så jeg skrive på en note, hvad det er for nogle videoer, jeg vil have kopieret mit nummer, for nogle gange så det jeg highlighter og højreklikker, det forsvinder nogle gange, så kan jeg ikke huske. Kan ikke huske, hvad det er for noget, jeg kopierer. Yes, men det tager lang tid, det der pludselig ikke sidde og filme det der, fordi jeg er skide træt, rent du sagt, hvor jeg hammer træt at sidde og klikke og sidde og uploade. Fordi jeg er træt, der har det varmt, så jeg skal sidde nu 10 minutter og sidde og klikke på alt muligt crap. Mens jeg er ens bare hellere med at sidde og spille. Så det vil jeg lige gøre nu.